så ruller jeg ens corner endnu en gang hen over din fjernsynsskærm, så velkommen indenfor. Det er jo programmet, hvor jeg inviterer en person hen i studiet, som er i showbiz. Og det der med showbiz, jamen det er bare utroligt spændende, og der er mange mennesker, som elsker det. Og i dag, ja, der har jeg besøg af en herre, som er både folkesanger, han er troubadour, og han er også, han fortæller også historie. Han er sådan set en historiefortæller. Og det der med at, ligesom at veksle de to ting med at optræde for folk og fortælle nogle gode historier til dem, det virker rigtig, rigtig godt på publikum. Så velkommen til dig, Esben Langkniv. Tak skal du have, Jørgen. Du har faktisk været på besøg for et par år siden. Ja. Så der må have været sket lidt siden dengang. Har du haft det godt, og har du nydt de her to år, der er gået, ikke? Jeg er blevet en kønner. Har du ikke lagt mærke til det? Jo. Det er bare fordi, du har ikke nævnt det. Ja. Nej. Det gør vi jo først, når kameraen lige er på. Du er simpelthen blevet rigtig flot. Ja, tak. Du bliver yngre og yngre, kan man sige. Tak. Jo, men det har jeg da. Ja. Det er fint, ja. Du har på de to år, der er du i hvert fald en af de ting, jeg ved, det er noget med, at du har fået en trang til ligesom at ændre lidt på din musik, lave lidt nogle andre sange i forhold til Hat og Briller-albumet derude i sin tid. Jo, det er rigtigt. Altså, ja. Det var jo jamen, lige så sjovt eller underligt, det var da jeg konstaterede, at de sange der, de lå nede i skuffen. De der sjove sange og hobbede sig op, ikke? Så, og der var jeg altså flere sange om øl, og den plade gik godt og blev en spil meget, og folk har været glade for den, men der var også nogen, der så først har opdaget mig der, og så tænkte, ja. Nå, ja, så er det kun fest og ballade, og, ja. og så havde jeg tænkt på at lige sætte et par andre farver på historien også. Ja, så du simpelthen ændrer lidt strategien. Nu skal det ikke gå op i hat og briller det hele. ligesom ja, men nu har det jo aldrig været min strategi, kun nej. Det. Nej. Fordi for mig, der er det hele hører jo sammen. Ikke? Som jeg sagde før, hat og briller. Jeg lavede jo faktisk en plade tidligere med nogle meget alvorlige sange, ja. Liv og død, hvor døden indgår rigtigt, ja. på. Så det er ikke, fordi jeg er berøringsangst for noget, kan man sige. Nej. Jeg synes, det hele skal med, ikke? Så, jo, men det er også det der med humor og sådan nogle ting. Ja. Altså, der skal være humor, og alle folk har en form for humor. Ja, ikke også? Det må vi da håbe. Og hvad er din humor egentlig sådan? Den dårlige. Den dårlige, det vil sige, du kan grine af dårlige vittigheder. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan i hvert fald, jeg har en gang imellem fået at vide af min kone, at altså, når ting de bliver rigtig, rigtig mærkelige, hvor hun begyndte at synes nu, så kan jeg godt begynde at sidde og klukke lidt. Altså, den kan godt være lidt. Så det vil sige, at der hvor andre de synes, at nu virker det forhåbentlig, ja, nu er det ikke engang sjov længere, så begyndte du faktisk først at være varmt op der. Ja, det kan man godt sige. Og alligevel er der så også grænser for det. Jeg kan huske i nogle år, jeg rejste på Island, hvor jeg spillede, og de har en sort humor. Okay. Der kunne jeg mærke, der er noget, jeg kan den for min. Nå, det er noget, du kan. Ja, altså derovre, jeg var en del af at skulle spille til, at de kaldte det den kongelige danske vædderforening, hvor der stod et udstoppet får. Ja. Og den finske, islandske landbrugsminister, han holdt tale for det får, der fort hed Gorbachev. Mm. Der kunne jeg ikke engang være med længere. Jeg anede ikke rigtigt, hvad der foregik, om det var rigtigt okay. eller ikke. Det var, så der også. Men det er også en anden kultur og sådan nogle ting, ikke? Det er, jeg kan godt genkende den. Jeg tror, jeg kan også godt lide sort humor, men der var sådan et eller andet, jeg kunne genkende ved den, at jeg tror, vi danskere vi kan også godt køre det rigtig langt ud, ja. Så slutter vi med at grine, for ligesom bekræfte hinanden i, det her var sjovt. Der tror jeg fandt ud af, hvis man helt kan lade være med det, og så i øvrigt går værd til sit igen, så var det endnu morsommere så var det for endnu dem. Sjovere. Ja, det var endnu sjovere for dem, og der fandt jeg så ud af, der var kanten for mig. Okay. Det var en meget speciel oplevelse, som når jeg tænker tilbage på det, så tænker jeg stadigvæk, sig mig en gang, hvad var det, der foregik den aften i landbrugsministeren, der holdt for et stort udstoppet for, der hed Gorbachev. Nu skal jeg lige høre. Altså, hvordan er din indspilning i studiet så gået med de her nye sange, du har lavet efterfølgende? Jamen, det var forrygende. Altså, det er en single, jeg har lavet, der er kommet ud nu. Og det var nogle rigtig gode drenge, jeg havde med. Claus Trane på trommer, Tom Bilde på bass og Henrik Skriver på guitar. Ja. Vi spillede to numre, 3-4, og så spillede vi. Og det var det. Ja. Og jeg skulle sådan set bare passe på, at ikke gå i vejen. Så skulle de nok. Så det var sjovt. Det var en lille smule. Rock and roll. Ja. Men altså, Henrik Skriver har også styr på gitaren, kan man det har sige. Han bestemt. Ja. De to andre har jo også bevist i Lilleholt Band gennem mange år, at de også godt kan få det til at svinge. Ja, så det er nogle gode gutter, du har med dig. Ja, det er en fornøjelse. Ja. Det er jo en stor glæde at have lov til at arbejde sammen med sådan nogle folk. Ja. Nummeret Graceland, som du har lavet. Ja. Den fik du jo sådan, altså ideen til den fik du på sådan lidt en sjov måde, for du var jo faktisk i Randers. Jamen, og så holdt du i lyskryds.
Og så kom du over til at kigge over på Graceland, som er bygget der, en tro kopi af den ægte Graceland, og så Bauhaus i baggrunden, og det synes du, det var lidt sjovt. Jamen, det var det jo. Og så kom du sådan lidt i tanke om, at det kunne da være sjovt at lave en sang om det, ikke? Jo, altså jeg tænkte jo sådan lidt, det er fantastisk. Jeg synes jo, en ting er at få den skæve idé at bygge Graceland i Randers, det er en ting. Mm. Men en stor cadeau til de folk, der udfører. Der er mange af os, der tænkte, det kunne da være sjovt, ikke? Jo. Men en stor cadeau til Henrik Knudsen, som har gjort det. Ja, det er en sjov idé, jo. Det er jo virkelig sjovt, og så gennemført det er. Og, jeg synes jo, det var sjovt, ikke? For så holder man for at sige, der ligger. Man kan næsten sige det på randrosiansk. Der ligger Graceland, ikke? Ved siden af Bauhauset, så kom jeg jo sådan til at tænke, jamen Elvis, det er jo min generation drømmen, ikke? Så tænkte jeg, det er jo perfekt, det der sådan lørdag formiddag, hvor man ikke helt kan forstå, hvad det er, konen snakker om. Så kan man tage derind og udleve sin idoldrømme, og samtidig gå ind og kigge på nogle gode boremaskiner eller ravpluks i Bauhaus, ikke? Så, er der tit, du ikke forstår, hvad konen snakker om? Det er, når det nu kun er mellem os to, kun mellem os to, altså, en gang imellem, så forstår jeg det. Jeg ved heller ikke, om hun ikke synes, jeg fokuserer nok. Det kan godt være. Okay. Men i hvert fald, så blev det smittet lidt af i videoen her med Island også, hvor vi lige siger. Og videoen, den skal vi jo faktisk se nu på skærmen, jo. Ja. Fordi der sidder jo garanteret mange seere, der har lyst til lige at se den her video. Og så kan jeg jo opfylde jeres drøm lige netop nu, kan jeg se, for den kommer på skærmen. Sagde rosene har lus. Han gik i rig og sagde nå. Hun sagde i aften kommer søren og sus. Han kiggede væk og sagde nå. Han sagde et vind vinder ned. Hun kiggede væk og sagde nå. Han sagde, jeg tager afsted, jeg tager tommestokken med. Hun kiggede væk og sagde nå. Han sagde, jeg tager til grisen, baby. Og et smut i bag. Jeg tager til grisen, baby. Grisen, bag, bag, bag. Laks og så spinat. Han kiggede væk og sagde nå. Hun sagde oksesteg og så en grøn salat. Han kiggede væk og sagde nå. Han sagde, jeg tror vi mangler skruer. Hun kiggede væk og sagde nå. Han sagde, jeg spørger efter noget, der virkelig duer. Hun kiggede væk og sagde nå. Han sagde, jeg tager til grisen, baby. Og et smut i Bauhaus. Jeg tager til grisen, baby. Grislen Bauhaus. Her fik vi så Graceland med Esben Langkniv. Og hvordan var det at lave den her musikvideo for dig? Det var sjovt. Ja? Det var det, altså, fordi da vi skulle op til Graceland, så blev vi jo enige, at vi må hellere komme i god tid, inden det åbner og sådan noget. Det var fint vejr, og
Så blev jeg jo javet rundt med hård hånd og skulle have peruk og springe og danse og det ene og det andet. Så. Ja. Men på et tidspunkt, vi blev ikke rigtig færdige. Det var faktisk lidt sjovt. Nå. Så den her statue af Elvis, som jeg står ved siden af, på et tidspunkt så åbnede Graceland altså. Og så begyndte der kom en del norske turister. Ja, ja. Og da de så fik øje på, der stod en og filmede en. Så var det, altså, så blev det lige pludselig, så stillede de sig alle lidt sammen op og tog billeder og sådan, så det blev sådan lidt, jeg kunne ikke rigtig få forklaret fotografen der, for han var helt optaget af fotografien, skal vi til at være færdige, så det blev faktisk ret sjovt. Men de har garanteret synes, det var spændende lige at følge med i det der. Ja, hvad var selv det der de måske ikke helt vidste, hvad det var, men de skulle i hvert fald have billeder af det. Ja, det var det, fordi ham der, han stod jo både filmet og tog billeder, ikke? Så det måtte de også heller. Det blev sådan en kædereaktion. Sådan er det jo tit, folk de stopper op, når de kan se, der sker et eller andet, som ikke plejer at ske, ikke? Ja. Så kommer nysgerrigheden. Så kan folk godt stemme sammen. Ja, ja, ja. Jeg kan da huske, at min egen kone hun lavede en musikvideo, og i hele det boligkvarter, selvom der faktisk var mega koldt den dag, hvor det blev lavet, alle skulle bare se det. Ja. Så de sad nærmest og frøs, men de skulle i hvert fald se det. Ja. Og sådan har det garanteret også været lige i det her tilfælde, bortset fra, at det så var rimelig godt vejr, ikke? Jo, det var dejligt vejr. Det var dejligt vejr. Det var sommer, ja. Så, ja. Nu tænker jeg lidt på landevejen. Du er jo sådan en gut, du ved, der bevæger dig på landevejen med din guitar. Ja. Hvordan er det at være den, der sådan ligesom spacerer rundt på landevejen med sin guitar? Det er dejligt. Altså, det, jeg kan godt lide det. Det er cirkushest. Jeg har det i blodet. Det, jeg især nyder, det er turen er selvfølgelig, det skal man kunne finde sig i. Altså, at transportere sig rundt. Det har jeg jo også mødt. Altså, nu har jeg også prøvet at rejse, ikke? Ja. Altså, herregud, Danmark er jo et lille land. Ja, det er et lille land. Herregud. Ikke? Altså, når jeg tænker på, hvor meget man kan komme til at køre, og kollegaer har... Jeg har en god ven, som bor i Tyskland, ikke? Og lever af at spille dernede. Der skal jeg altså hilse at sige, der bliver tilbragt rigtig mange timer på motorvejen der. Ja. Så på den måde er det jo ikke noget særligt. Nej. Men det, jeg synes, jeg har altid taget det som en gave. Jeg tror også, det er noget af det, der driver mig. Den der med, at man pludselig en eller anden lille by, som man ellers bare ville køre igennem. Pludselig jeg skulle være der i forsamlingshuset sådan en aften sammen med de lokale. Pludselig, ja, og så alle de lokale, de samles for lige at se ham der Esben Langkilde optræde. Så får man en snak. Jamen, jeg får også mange af mine gode historier. Det er jo direkte, altså det er jo gaver, jeg får foræret af publikum, ikke? Ja, ja, ja. Og pludselig så ser du, det er sjovt, sådan har jeg det tit. Pludselig jeg suser igennem en by, hvor man tænker, jamen det var bare fuldstændig ude. Det skete ikke noget, nej. Så har jeg et eller andet lille billede derindefra, som det var... Ja. Der er liv her. Der er liv der, ja. Og jeg synes egentlig, det er rart at se, at der er mange af de små byer. Nu snakker vi godt nok om det der med, at de uddør de små landsbyer. Men jeg synes, der er altså nogle steder, der bliver kamp til stregen. Og jeg synes, der begynder at komme liv tilbage i de små byer. Okay. Og gang i forsamlingshuset. Så det vil sige, at når du er ude og optræde, så tager du typisk til de her små forsamlingshuse, eller hvad? Du er ikke så meget på de store steder, eller hvad? Det er ikke så meget, jeg egentlig er sådan på etablerede spillesteder, sådan som man skal. Og det er også det, du lidt mener med, du er på vejen med din guitar. Det er, at du kommer mange af de lidt små steder. Jeg kan egentlig også godt lide det der gamle folkesangerbegreb i modsætning til det hele boomet med beat og popstjerner og det ene og det andet kom. Ikke? Hvor pludselig var det der, hvor musikken der bestemte, hvor det skulle være. Ikke? Så var det i en eller anden stor sal, og så skulle folk komme derhen. Ja. Jeg kan godt lide den anden vej rundt og sige, jeg tager derhen, hvor folk er. Så du er lidt fri for alle de der sikkerhedsvagter til, når du skal ud? Ja, det er. Ja. Jamen, jeg er sådan lidt modsat. Man kan sige, det er jo sådan, hvis man kigger, jamen, sådan gør alle andre, og alle folk tager derhen, så bliver jeg jo nysgerrig og siger, okay, hvad er der så i den retning? Ja, ja. Men så får du også en tæt kontakt til selve publikummet, ikke? Jo. Nu når det er sådan lidt mindre steder, du spiller. Det er jo ofte helt uden strømmen, der er 20-30 mennesker eller et eller andet. Altså, hvis jeg kan spille, jeg kan synge rimelig højt og kraftigt akustisk, så jeg vil helst være fri, men altså, det kan godt være. Det kan være nødvendigt at sætte strøm til, ikke? Så, men man får en snak med folk. Ja. Og så er du også god til det der med at fortælle de her historier. Og de her historier, hvad er det for nogle historier? Altså, er det historier, du får at vide af andre? Eller hvordan er det nu, det er? Ja, det er jo svært med sådan nogle. Nogle gange skal de jo lige pyntes lidt på at rette lidt ud. Gør lidt bedre og sådan noget. Og to halv gode historier skal lige koble sammen til en helt god historie. Men modsat, så vil jeg jo sige, tit så er det jo historier, jeg får af folk at høre. Som de kommer og siger, hvis du sådan, eller da du fortalte det der, eller du sang den sang der, så har jeg oplevet sådan eller sådan. Det er jo spændende. Ja. Og på den måde kan jeg jo godt lide, også historien, altså det historiske perspektiv i historien. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at jeg lever i nutiden, men det gør jeg også.
i den grad. Men jeg vil rigtig gerne vide, hvor jeg kommer fra, fordi jeg tror, det hjælper mig med at få en idé om, hvor jeg skal hen af. I hvilken retning. Så jeg kan også godt lide det historiske. Jeg synes, jeg har oplevet mange gange den der med, lige nu og her kan verden se forfærdelig ud. Det gør den nu i øvrigt også på mange måder, kan man sige. Men jeg tænker også nogle gange sådan på børn og unge mennesker, der vokser op i det der, hvordan det påvirker dem. Nogle gange så tror jeg, det er sådan, der er ikke ret mange ting, der ikke er sket før i verdens historie. Nej. Og det går også en dag. Ja. Det kan være, det er med en flødekaramel mindre, eller en kold kop kaffe. Ja. Men det skal nok gå. Ja, et eller andet sted. Det tror jeg nogle gange også, det er et vigtigt signal. I hvert fald tænker jeg på, sådan, hvis man åbner en nyhedsudsendelse med alle de katastrofer, det ene og det andet. Ja. Hvordan det er for børn og unge mennesker, sådan, falder planeten fra hinanden i morgen. Ja, ja, fordi det er jo mange gange dårlige ting, der bliver bragt. Det er jo som regel 8 ud af 10 ting, der er dårlige. Så er der lige et par gode nyheder ind imellem, men det er næsten altid enten nogle problemer, eller også noget katastrofe eller et eller andet. Det er det jo ofte, og det sker jo også. Det er ikke for at tage brøden af det. Altså, på den måde er det, vi skal da også gøre de ting, vi kan. Ikke? Men det er sådan ligesom, om folk de også helst vil følge med i de ting, hvor det er lidt noget skidt. Ja, det er man sådan. Altså, hvis det er for godt, så bliver det lidt ligegyldigt for folk åbenbart. Der kan godt tillade sig at sige det, der jeg siger en gang imellem. Det kan godt ske, at der er flest fluer der, men det betyder ikke, at det lugter bedst, det der er der. Nej. Esben, nu når vi lige har, apropos har sat og snakket om, du er ude og optræde, så skal vi lige se et lille klip fra, hvor du er ude og optræde. Ja, og, det kommer her. Ja. Det er jo altid godt at se Esben Langkniv give den gas. Og Esben, nu er det jo også sådan, at du kan også godt lide at give den gas med at lave noget øl. Du kan jo godt lige brygge lidt øl sådan til hjemmebrug, ikke? Jo, altså det er jo en af mine hobbyer. Ja, det er din hobby, jeg er medlem af det, og det er noget med, det har du faktisk også lavet en sang om, jo. Ja, det er rigtigt. Da øl blev til, ikke? Jo, det er jo sådan en. Men det er jo vel sådan en nærliggende tankegang, at det er klart, hvis du interesserer dig lidt for at brygge lidt øl, så skal du selvfølgelig også lave en sang om det, jo. Ja, det er jeg fuldt lidt med. Jamen, det er da rigtigt, ja. Der er faktisk det bryggerlag, jeg er med i en af sangene fra Hat og Briller. Mm. Den skrev jeg faktisk som en lejlighedssang. Det er jo virkelig en dansk tradition, det der med lejlighedssangen. Jeg skrev den faktisk til håndbryggerlagets 30-års jubilæum. Det var de da glade for. Ja, det gik vældig godt, ikke? Men den lå jo ned i skuffen sammen med de andre. Så den endte faktisk også med at komme med på den sidste plade. Ja. Men det er jo ikke nok med, at du bare kan brygge øl og lave musik. Altså, du kan faktisk også lave alvorlig musik, men det har du så også gjort før. Men det gør du også lidt i, det der med at lave nogle alvorlige sange. Det er. Og det er vel også for ligesom at få lidt budskab ud, ikke? Eller hvad? Jo, altså, hvad kan jeg sige? Nu, vi talte om humor og sådan noget, det er sjovt, jeg synes, det er, jeg kan ikke huske, om det var Marx, der sagde det der med smil, der er den korteste afstand mellem to mennesker. Ja. Det er helt sikkert, men jeg må til gengæld sige, at jeg har sådan smil uden alvor. Ja, det skal lige være en enkelt alvorlig sang ind imellem også, ikke? Jamen, det skal der altså. Jeg vil sige, hvis vi kan knibe en tårer sammen, ikke også, så brøler vi bedre at grin bagefter. Ja, okay, ja. Altså, det er hele vejen rundt. Ja. Alvor og humor, det er jo to sider af samme sag. Men hvor er det så, du bliver inspireret af de der alvorlige sange? Er det bare ved at kigge på livet generelt, eller hvad? Ja, altså nogle gange er det jo også ting eller erindringer. Lige nu sidder jeg faktisk og bakser med en sang, som sådan er udløst af lidt tragiske omstændigheder. Vi har haft et dødsfald tæt på i familien, hvor sådan de tanker og omkring en begravelse, man havde, hvor jeg kan huske sådan en af de tidligste, hvor jeg mistede en af mine bedste forældre, mens jeg var en teenager. Ja. Pludselig, jeg kunne dufte og opleve nogle ting fra den gang, som jeg tænkte, det havde jeg svært ved at tumle. Og det er ved at tumle med nu en sang, hvordan det er egentlig med den der teenagers helt berøringsangst over for alt det her. Så man kan sige, at du tumler med det mange, mange år efter. Ja, en sang nu. Nogle ting kommer lynhurtigt, og andre ting, det er lang tid. Ja. Der er også noget, du optræder sådan en gang imellem i kirker. Ja. Du laver nogle kirkekoncerter. Ja. Mm. Hvordan er det for dig? Er det der, du tager de alvorlige sange op? Ja, det er det. Det er, der kan man sige, der er
materialet fra den plade, der hedder Liv og Død, med de sange der. Og det er dejligt. Det, også, der skal også grin på, og det er der også i de sange. Men det er jo faktisk en stor gave, synes jeg, at kunne begge dele. Jeg har faktisk et par stykker, der kommer herind for den nærmeste fremtid, og det glæder mig rigtig meget til. Ja. Men kan det ikke være svært, sådan, altså, når man optræder i kirken, og man du ved, nogle alvorlige sange og sådan nogle ting, altså bliver man ikke selv berørt af det? Jo, det kan jeg godt. Ja. Men der er sådan en grænse. Altså, det er, altså, de sange, jeg har skrevet, som er derinde, hvor det gør ondt, dem skal du være 100% til stede i. Men du skal stadigvæk også kunne fuldføre dem. Det er sådan, ja, så det er ikke noget med, at det duer ikke, du står og nærmest græder, så du ikke kan synge den færdig. Nej, men det er jo, man kan jo vende om og sige, det er ligesom alting. Altså, man skal gøre sit arbejde ordentligt. Hvis jeg skal sige til dig, nu skal du høre, hvad jeg oplevede dengang i egen. Ja. Så skal jeg fortælle dig det ordentligt. Jeg skal være til stede i det, jeg fortæller dig, eller synger dig den sang. Jo, det kan det godt. Ja. Men har der så ikke været nogle få gange, hvor du ligesom siger, okay, der blev det alligevel for følelsesmæssigt, så der blev du nødt til at skulle tænke på noget fuldstændig andet midt i en sang, eller et eller andet, for at simpelthen ikke komme til at græde selv? Eller har du bare så meget styr på det? Nej, det ved jeg ikke. Det kan man ikke sige. Men på en eller anden... Jeg synes, jeg har et ansvar. Ja. Jeg synes, jeg har et ansvar. Det er mig, der er guiden i den situation, og beder folk om at gå med derhen i det rum. Ja. Men det er en svær ting at lære, det vil jeg sige. Jeg havde meget svært ved det i starten. Der var jeg... jeg husker, jeg spillede en gang i Holland for nogle danskere, som ikke havde været i Danmark i meget lang tid. Okay. Og var meget tæt på, hvor jeg pludselig opdagede, at der var en dame, der sad med en lille tårer i øjenkrogen. Ja. Ja. Og det blev jeg vældig forlegen ved. Og skyndte mig at komme med en eller anden hurtig, sjov ting bagefter for selv at komme væk. Og det var jeg ikke tilpas med. Så det er noget, man må lære også. Men det er jo det var så... faktisk at trække hende med ind et sted, og så løbe fra hende. Men man kan godt være nogen at sige, det er vel egentlig toppen af poppen, når man ligesom kan få følelserne frem i folk, ikke? Med sin sang, jo. Det så kan man jo ikke komme ret meget længere, vel? Så er man sammen, ikke? Sådan en aften der. Så er man til stede sammen. Så har man været der. Okay. Det er det, så er jeg glad. Det kan jeg godt forstå. Så må de godt beholde Grammy'erne, dem får jeg heller ikke alligevel. Nej, man kan aldrig vide, Esben. Nej, det kan man ikke. Nej. Men en ting, du i hvert fald godt kan vide, det er, at vi skal bringe noget mere musik med dig. Og det kommer her på skærmen. Specielt til jer, kan jeg se jer. Så nogen blev fornærmet. Så sad han med fækker for tøv. Han er i spjældet nu. Han er i spjældet nu. Hvad sagde Kaj? Vær nu rart. Både kort og billigere. Han er i spjældet. Er godt musik fra Esben Langkniv. Og Esben, nu er det jo sådan, at jeg har en skål her med nogle spørgsmål fra folk, som jeg møder. Og så noterer jeg det lige ned, fordi så kan jeg ligesom opfylde deres ønsker også ved at have stillet deres spørgsmål her i mit program. Ja. Og så kan de jo sidde derhjemme og kigge på, hvad er det nu? Hvad svarer vedkommende til det spørgsmål, som jeg har stillet? Så der kan jeg jo sige til jer, at hvis I nu lige skulle sidde derhjemme og tænke, hold op, jeg har egentlig et godt spørgsmål til en af de her personer, som Jein han har med i sit program. Så kan I jo skrive til mig på jein@leje.dk, og så lægger det i skålen her, og så kan det jo være, at en af mine gæster får spørgsmål den dag. Nu er det sådan, at hvad kan du ikke lide, mennesker de gør? Er der noget ved mennesker, som du bare ikke bryder dig om, når de lige laver en eller anden bestemt handling, eller siger et eller andet, eller hvad? Er der noget, du ikke bryder dig om ved det? Måske væremåde. Apropos, nu har vi talt om øl. Ja. Jeg kan godt lide øl, men kun til en vis grænse, kan man sige. Jeg bryder mig ikke om folk, der forandrer sig voldsomt. Nej. Det, man kan tale sammen over øl, skal man også kunne tale om bagefter. Ja, så de skal ikke blive for fulde, og det er også noget med, at folk skal heller ikke ændre helt vildt adfærd. Det vil sige, der er også nogen, der kan drikke, som bliver aggressiv så lige pludselig. Lige præcis. Det må handle om ægteheden, ikke? Altså, folk skal være ægte. Jeg bryder mig ikke, det må være det, jeg prøver at sige. Mm-hmm. Jeg bryder mig ikke om, hvis folk ikke er ægte eller... Nej. Skifter for meget karakter, det er ikke trygt. Og det betyder ikke, at folk må gerne være umulige, er vi alle sammen, men det skal være... ikke for meget igen. Nej.
Der er også en, der stiller spørgsmål her. Det er sådan lidt tilbage i din barndom. Altså, hvilket legetøj har du haft, som du var mest glad for i din barndom? Lego. Lego? Lego. Lego. Det, du var vild med. Altså, dybest set var jeg træt af, at de sagde, at jeg skulle rykke klodskassen op i skole. Ja. Hvis ikke, jeg kunne have siddet der endnu. Ja. Okay, okay. Hvad er rigdom for dig, er det en, der gerne vil vide? Det er jo ikke altid det penge, jo. Man kan vende rundt og sige, at der er jo meget rigdom, som ikke bliver målt i kroner og øre. Det er rigtigt. Man siger også det der med, at guld, det gør ikke en lykkelig. Nej. Jeg har nu altid været villig til at prøve. Det ved jeg ikke rigtigt om. Jamen, ja. Det ved jeg ikke. For mig er det de mennesker, der jeg er tæt på, familie, ja, venner. Og så synes jeg, det er en fantastisk rigdom, de oplevelser, jeg egentlig får. Ved at træske rundt med min guitar. Ja. Det er, ja. Jamen, det er også rigtigt, det der med at få noget indhold i sit liv, en masse gode oplevelser. Ja. Ja. Det er det bestemt. Det er jo ikke meget ved at sidde hjemme, og så har man masser af penge på kontoen, men man er ikke rigtig ude at opleve noget. Nej, du har. Nej, nej. Jeg er nu stadigvæk villig til at gøre forsøg. Det er der i hvert fald mange, der er jo, kan man så sige. Hvis du sådan ligesom skal beskrive din personlighed, hvordan er du sådan helt privat, når du ikke er ude at spille? Hvad er du for en person? Jeg er jo lidt nørdet. Du er sådan lidt nørd, en af dem, der sidder, ja, måske, ligesom man måske kunne tænke på folk førhen, der sad ved computeren, der havde nogle specielle programmer og udviklede nogle programmer, de var lidt nogle computernørd. Jeg kunne ikke som barn, der var det Lego, senere, der havde jeg sådan små modeljernbaner. Mm. Ja, når jeg bliver rigtig gammel, ikke, så vil jeg have modeljernbane igen. Okay. Jeg kunne sidde og male de der små mennesker med en knappenål. Ja. Sådan helt synkvæk i det. Okay. Så du kan godt lide sådan at leve dig lidt ind i din egen verden, måske sådan, ja, lidt legebarn i dig også. Ja, det er, jeg er et stort legebarn. Stort legebarn. Ja. Så er jeg en ærke fodboldtosse. Okay, ja, okay. Det må jeg til. Men altså, man kan også være nogen at sige, det duer heller ikke, man bliver så voksen, at der ikke er plads til at lege, vel? Nej, det håber jeg aldrig sker. Nej. Hvordan klarer du dig ind i skolen, Esben, hvis vi ligesom skal helt tilbage i tiden? Var du en af de der fik høje karakterer? Jeg tror, jeg skuffede lidt. Jeg tror, potentialet var der. Jeg tror, det gik. Altså, jeg kan huske, jeg fik en anmærkning i min karakterbog, som, ja, jeg fandt for nylig, med at det må have været omkring 5. og 6. klasse, med at Esben var begyndt at blive vel næbbet i, okay, timerne. Ja, ja. Og der begyndte karaktererne at falde lidt fra hinanden. Okay. Der tror jeg, ja. Ja, der faldt ambitionsniveauet nok, eller også fik jeg øje på noget andet. Ja. Ja. Okay. Esben, det har været rigtig, rigtig hyggeligt at have dig på besøg her i mit program. Nu fik jeg i hvert fald et indblik i med din musik og dine fortællinger, og også noget om din personlighed, jo. Så tusind tak for det i hvert fald. Tak fordi du måtte komme. Og til alle jer fantastiske mennesker derude, jamen I ved jo godt, jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted, for I slipper jo simpelthen ikke for mig. Og I skal huske at nyde livet og være gode ved hinanden. Måske lige bruge 10 minutter ekstra på at sidde og snakke med hinanden og høre om, hvordan dagen er gået. Men kan I nu holde jer munter, og vi ses jo i næste uge igen. Hej så længe. Nå, Esben, det gik da super godt. Det var da meget hyggeligt. Jeg tænkte lidt på, fordi jeg plejer jo gerne at give nogle gode råd til de her gæster herinde, ja, ikke også? Og det er godt at skille sig lidt ud. Jeg forestiller mig lidt, når du sådan ligesom skal ind på scenen og optræde for publikum, så har du lige sådan et bordrunde med dig. Du er simpelthen bare lige give en fuldstændig gas med, inden du går ind på scenen, ikke? Så har du ligesom fået folks opmærksomhed. Og så kunne det være en god idé, fordi nu har du de der fortællinger også i dit show, ikke? Simpelthen få lige nogle 2-3 personer blandt publikum med op. Måske lige klæder dem lidt ud med noget peruk og noget, der ligesom fortæller, altså passer til den fortælling, du er i gang med. Så vil du godt se, så får du draget alle mennesker ind i det. Det kunne give lidt ekstra for dig, tror jeg. Spændende. Så lige med botthornen først, så opmærksomheden. Ja, så er opmærksomheden, og så bliver de også klædt lidt ud. Det tror jeg skulle være en god idé. Skal vi ikke lige... Jo, det tror jeg, jeg prøver, ja. Ja, det er godt. Skål. Tak.